Nikolaj, den første sådan store træningskamp, som man kan kalde det her i vinter og nede i Dubai med 1-0 sejr over Malmø. Hvad for en præstation synes du, I fik leveret i dag? Jeg synes, det var fint. Vi skal lige vende os til varme, men vi sad klar på spillet. Havde også de største chancer, så jeg synes, vi var overlegne i det meste af kampen. Og, ja, vi kunne nok godt have scoret et mål eller to mere, men overordnet set, så var det en rigtig god test. Hvad skal I så fortsat arbejde videre med i jeres spil? Måske lige i dag var det faktisk meget godt, at banen ikke var så god. Vores træningsbane, der går det meget hurtigt, så jeg tror lige, vi skal vende os til tempoet igen. Og så ellers bare blive ved med at bygge på fysisk. Jeg synes egentlig, det ser godt ud i kombinationsspillet. Der er mange spillere, der er fedt, og jeg glæder mig egentlig bare til at komme videre. Og så ser vi selvfølgelig alle sammen rigtig meget frem til, at Superligaen starter igen. Der var også god tænding på den her kamp. Der var folk, der gerne ville vinde i dag. Hvordan oplevede du det på kampen? Ja, men jeg tror bare sådan, at det generelt det er to klubber, der ligger lige ved siden af hinanden, og der var noget på spil i dag også, selvom det var en træningskamp, så ja, man giver og tager lidt, og det gjorde jeg også selv i dag, og ja, sådan er det. Det er noget, man tager ind på banen, og så glemmer man det lige så snart, man træder ud på asfalten. Men alt i alt en god start for jer hernede? Ja, bestemt. Det var rigtig godt. Jeg synes også, at vores midtbanefolk sidder rigtig godt på det, og det er rigtig vigtigt. Det er gerne, at slagene bliver vundet inde på midtbanen, så det er vigtigt for os, at alle de spillere, der spiller der, er i topform, og det synes jeg, de viste i dag, de er. Kampen sparkes i gang af Unibet.